Hej, mit navn er Sami, og jeg kommer fra Afghanistan. Jeg kom i 2010 i Danmark, og selvfølgelig når jeg kom ny, der var ikke så godt situation. Altså, jeg mener min situation, jeg kom til et nyt land og en ny kultur. Jeg har mødt en venner i København, og han inviterer mig til en forening, som det hedder Ayat. Der var en afghansk kultur, det var rigtig spændende til mig. Og fordi det var første gang, og min dansk var ikke så godt. Men jeg har snakket i vores sprog, og så jeg har lavet nogle sjov om dansk. De har meget hjulpet mig om sprog, og så de har meget hjulpet mig om, hvordan man bruger alle muligheder i Danmark. Og de har meget hjulpet mig til samfund, og så til sociale netværk. Og de inviterede mig, og jeg blev bestyrelsesmedlem i Ayat, og jeg har hjulpet dem til farsi-sprog, undervisningsprojekter. Og der var en rigtig god mulighed til mig, og der var en rigtig god vej til, at jeg bliver integreret i Danmark integrationssystemer. Og jeg startede på sprogskole, og det har hjulpet mig også selvfølgelig med danske sprog. Og efter jeg har lavet meget frivilligt arbejde i Danmark, og nu er jeg meget glad for, fordi jeg arbejder her i Camp Plaza, og det er en gruppe, som arbejder sammen med Bellaskai og Bellaskai. Jeg og Ayat, vi skal hjælpe de anden afghanere, som kommer ny, eller til en ny flytning. Og jeg skal sige tusind tak til du, som hjælper Ayat.